Goddag. I dag skal vi se, hvordan vi installerer en maskine, en Linux-maskine, en Linux virtuel maskine ved brug af VirtualBox. Det er ganske simpelt, man skal bare lige til højde for nogle ting. For eksempel skal man bruge den til en desktop, eller skal man bruge det som en ganske almindelig med command line. Jeg har nogle forskellige, men vi opretter et nyt, så vi går op på at trykke på ny. Her der giver så et navn og et operativsystem. Kalder den for Linux eller Linux Debian. Godt, og den kan allerede se på mit navn, i det jeg kalder den for Debian, at det er en Linux-version, og det er Debian. 64 bit, det er valgt per default. Det er der, hvor vi kan have mere RAM, have mere hukommelse, have noget mere større harddisk, eller noget skyld. Vi kører videre, trykker next. Her der skal vi vælge vores RAM-størrelse. Minimumskravene til en command line er 512, og minimumkravet til en en command line er 256, og desktop er 512 MB. Det vi skal have en command line, så siger vi 256. Det er mere end rigeligt. Next. Vi vil oprette en virtuel harddisk. Det gør vi så nu. Her der får vi forskellige valgmuligheder. De valgmuligheder, det kan på, hvad man skal bruge dem til. Vi har nogle forskellige, som kan implementeres i GNS3, som er noget virtualiseringssoftware, hvor man kan køre mere test sin virtuelle box i et ret miljø. For eksempel man kan putte nogle Cisco switches ind og den slags også. Vi vælger den nederste. Det er på grund af, at den her QEMU, den fylder ikke mere, end hvad den skriver til. Det vil sige, at filen den fylder ikke mere, end hvad du putter i systemet. Det vil sige, at du har systemet bruger 2 GB, så fylder filen 2 GB. Så i princippet så kan du give den her fil 100 GB, uden at filen bliver større end det systemet det fylder. Så vi vælger QEMU, QCOW, som det hedder. Den hedder Linux Debian. Vi har 8 GB. Da det her det er en Debian-maskine, altså kører en minimal installation, så vælger jeg at give den 5. Hvis det her var en desktop-version, så skulle man sørge for at give den lidt mere plads i det desktop-version. Fylder en hel del. Og en hel del, så er det i Linux-miljøet. Fordi en Linux den fylder cirka 5 gange så meget som en command line installation. Men tænker jeg, så fylder den også 5 gange mindre end en Windows installation. Godt. Vi opretter den. Og så har vi den herover. Vi skal lige lave nogle forskellige ting. I det her i skolemødet, der har vi vores PXE-server. Det vil sige, at vi booter op på netværket, når vi installerer. Det vil sige, at hvis vi ikke gjorde det, så skulle vi så tilføje en image til den. Det vil sige, hvis det var, så skulle vi trykke her, og så vil vi tilføje vores image, vi har. Det vil sige, at vi havde en image download fra internettet. Der har vi ikke. Tænker, så har vi en installation for vores netværk. Så vi går ned på netværk, og tager vi ned på netværksbrug. I det vil vi gerne putte log på det lokale netværk. Og vi har ikke noget netværkskort. Dog, netværksbrug. Sådan. Så har vi den. Rigtig godt. Så skal vi finde ud af, hvor vi skal boot fra. Vi vil gerne boot fra vores netværkskort. Vi har ikke noget diskettedrev. Det bruger man sådan set heller ikke rigtig meget mere. Så vi booter op, trykker op i toppen, og skifter også de andre. Sådan. Og vi trykker OK. Så kigger vi lige igennem Debian 64 bit, 256 opstartsrækkefølge, netværkskort, CD-ROM, harddisk. Fint. Vi har noget AMD, noget acceleration, grafikhukommelse. Den er sort-hvid og lidt farve en gang imellem, så det går godt. Vi har fjernskærmsserver, nej. Videooptagelse, nej. Vi har noget harddisk, og vi har noget CD-ROM-drev som tom, det er fint nok. Vi har noget lyd, og vi har vores netværkskort. Netværkskortet, det er det hosten har, det vil sige, at det er det, jeres maskine har. Godt. Vi starter op. Bottom. Sådan. Jeg ser her, det er fra vores... Okay, vi starter bare.
vi starter vores maskinstarter. Se, nu starter vores PC-boot op. Det vil sige, nu står den og venter på, at den får en IP-adresse for vores, det hedder DHCP-server. Og lige om lidt, så får vi at vide, at vi skal trykke F12 for at komme ind i vores installations-NIM. Bum, bum, bum. Sådan. F12. Så kontakter vores server og låner vores boot og har heroppe i vores boot menu. Tryk lige en pin ned, ellers vil den boot normalt, og så vil den give en fejl. Her har vi forskellige muligheder. Vi har vores deployment server, og vi har vores Linux distro. Jeg vil vise i den næste video, hvordan vi installerer vores Linux distribution. Mange tak for at kigge med.